Yes, god aften. Så har jeg læst om dieselmotor. Det vil jeg blive mørkt. Lad os lige lukke. Så nu skal jeg prøve at forklare, hvordan dieselmotor virker. Først, jeg har ligget og nærmest faldet søvn, der skal også lige lukke derinde. Jeg synes ikke gerne bare have uploadet det her og komme i seng igen. Jeg vil være træt nu. Lad os lige få slet når jeg lige har spist den der pose chips. 1000 kalorier mere. Det har jeg lavet to små videoer, der skal også uploades. Jeg er nødt til at få noget at drikke, fordi jeg er jo tørstig hele tiden, jo. Så nu har jeg så også lidt spist. Eller lige og lige. Det er så 2 timer siden, jeg startede. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle drikke. Cola. Så, hvis jeg skal sådan rigtig sådan genfortælle, hvad jeg så læst, så skal jeg læse det 2 eller 3 gange på engelsk. Det har jeg så ikke tid til. Fordi jeg har mange hundrede andre. Det er sådan et stort dokument at forklare, men det er ikke, den er ikke ødelagt på den måde. Der har ikke været en professor forbi og puttet 100 matematiske formler ind og sådan noget, og skemaer og sådan noget. Så er det faktisk en meget god artikel om dieselmotoren, det er så bare på engelsk. Der har ikke været en eller anden motorprofessor, motoringeniør. Professor forbi her og indsat 100 matematiske formler og gjort den fuldkommen ulæselig for alle andre end lige sådan nogle motoringeniører. Men det om dieselmotor, det blev opfundet af en, der hedder Rudolf Diesel. Ham kunne jeg godt lide, det er kun 6 sider, så det kunne jeg nå at læse bagefter. Men det er en tysker, der hedder Rudolf Diesel. Som læser sig sådan noget. Han døde af en mærkelig under en til døde i kom som 55 år 1913 på den engelske kanal under mystiske omstændigheder. Han opfandt så den der dieselmotor. Det er hans underskrift. Diesel. Så det er jo så kendt efternavn, det hedder også diesel, benzin, det er derfor lyder så mærkeligt, det er simpelthen fordi, Rudolf Diesel. Det er simpelthen fordi, det er et tysk efternavn. Men det er så en dieselmotor fra 1898, men en dieselmotor er jo så anderledes end en benzinmotor. En benzinmotor virker ved en gnist. En benzinmotor virker ved, at det der benzinbrændstofdampe kommer ind i kammeret, og så bliver antændt af en sparkplug, altså en tænding, og så eksploderer ind i cylinderen. Så det er sådan en eksplosionsmotor. Dieselmotoren er opkaldt efter Rudolf Diesel. Det er en internal combustion engine, hvor antænding af brændstoffet er sket med den stigende temperatur i luften i cylinderen til en mekanisk, altså et højere temperatur i luften i mekanisk pres. Altså det bliver drypper min næse, altså luften i cylinderen bliver opvarmet. Og så hvor der bliver blandet diesel i, så det er sådan et blandingsforhold mellem
diesel og luften. Og så det er derfor, man skal, hvis forvarme, en dieselmotor skal forvarmes, sådan at, man kan ikke forklare det, det er luften, der står diesel, er en intern combustion, og antænding af brændsel er sker med elevated temperature, en stigning af temperatur i cylinderen, som sker ved mekanisk tryk, en kompressionsantændingsmotor, CI engines, combustion ignition engine. Det er simpelthen det er et højt tryk i cylinderen, blandet med med luft, men et eller andet, hvor der er jo så så er der så ikke nogen knist i. Ja, hvordan bliver så diesel så antændt? Det gør det så med høj temperatur. Høj temperatur i cylinderen. Hvordan får de så den høje temperatur? Så det er så en høj temperatur i cylinderen, en høj temperatur på luften, antænder luften, der er blandet op med, med diesel, forstøvet diesel, så det har så, en diesel har så et højere tændingspunkt, for eksempel der er noget med 55 grader eller sådan noget. Det gør, at diesel er mindre brændbart. Jeg har ikke testet, man mener ikke, at dieseldampe kan ikke brænde. Man kan ikke putte en tændstik ned i en i sådan en dunk diesel, og det brænder dampene. Jeg tror, du skal ikke teste det, jeg er ikke sikker på, at det kan gøre det. Men altså, dampene fra benzin er jo meget brændbart. Altså, man putter op, hælder lidt benzin ud på jorden, og putter en tændstik til, så brænder den. Jeg tror ikke, at diesel gør det. Men det kan godt være, altså, dieseldamp kan nok også antænde på den måde. Jeg tror ikke, man skal stå med en lighter ned i en dieseltank. Men at diesel bliver så antændt, altså brændstof og diesel bliver så antændt på en anden måde end almindelig benzin, som bliver antændt via en gnist. Dampene på benzinet bliver antændt af en gnist og eksploderer i cylinderen, og så får så det stempel til at slå stemplet, den der stempel ned, og det stempel sidder så på en crank, eller så sidder på sådan en skaft der, og trækker så motoren rundt jo. Dieselmotorer arbejder med lufttryk kun plus residues og combustion gases, noget med udstødningsgas. Det er egentlig kammeret, kommer ind i det der, og så bliver det komprimeret luften. Det påvirker en høj temperatur inde i cylinderen. Så høj temperatur, at forstøvet dieselbrændstof bliver sprøjtet ind i forbrændingskammeret, og det antænder. Så bliver brændstoffet, der er blevet sprøjtet ind der lige før combustion. Der står nogle her tronux. Yes. Det er sådan nogenlunde en diesel. Men det skulle være en bruger mere effektiv brændstof. Dieselmotorer skulle være mere brændstofeffektiv en benzinmotor, så det er også derfor dieselbiler, de kører længere på literen, fordi det er en anden slags motor end en benzinmotor. Jeg kan ikke forklare, jeg er også træt og sådan noget, jeg er også førtidspensionist og sådan noget, jeg er ikke ekspert i motor og sådan noget. Så men det var nemmere, hvis det stod på dansk, at forklare, hvordan en dieselmotor virker. Men der så kom det i slutningen af 1800-tallet, kom de der første. Ham med Rudolf Diesel, han havde en patent på det i 10 år, hvor de fik, det er simpelthen patentet på det her, hans patent 1893 fik han patent på den,
men det patent løb så kun 10 år. Så han byggede sådan nogle, han byggede et par testmotorer. Der står her, hvordan det virker og sådan noget. Beskrivelse af patentet, hvordan motoren virker og sådan noget. Det er simpelthen hans anden prototyp af hans motor fra 1894. Og nogle af de der gamle motorer derfra, der er så nogle mennesker, der er helt vilde med motorer, de samler altså på sådan nogle gamle motorer. Der er nogle af de der motorer, der er helt fra starten af 1900-tallet, fra 1910-20 stykker, de virker altså stadigvæk. Altså sådan nogle dieselmotorer, der er 100 år gammel. Altså for eksempel de dieselmotorer fra 1920 eller sådan noget, som sidder på sådan nogle old gamle traktorer og sådan noget, de virker altså stadigvæk, de får dem til at virke. Og der er også nogen, der samler på gamle damptraktorer. Der sad også dampmotorer på de helt gamle traktorer på landbruget og sådan noget. Der er nogen, der samler på sådan nogle helt gamle motorer. Der er også nogen, der samler på gamle dieselmotorer. Gamle motorer, som har det som hobby. Det går da meget sjovt at have sådan nogle gamle motorer. Det er lidt svært at have det i en lejlighed. At have forskellige motorer og køre dem og sådan noget. Så man kunne bruge dem til at lave elgenerator og sådan noget. Sæt en elgenerator på, den trækker en elgenerator. Og man kan få sådan nogle små hobby dampmaskiner. Fra på 1000 kroner op efter. Så man kan sidde og lege med selv, og så må vandet koge, så kan de trække sådan noget legetøj og sådan noget. Så det var sjovt, man kunne lave sådan en lille dampmotor, som kunne trække en lille elgenerator, som for eksempel kunne oplade en powerbank. Så skulle man lave sådan en lille en der, man kunne opvarme med fyrfadslys. Man lige satte 8 fyrfadslys ind under sådan en beholder der, så lige varmer det vandet op, det kan koge, og så kommer dampen, så driver det et svinghjul rundt til at trække en lille elgenerator, som laver strøm nok til at oplade en powerbank, sådan 20.000 mAh powerbank. Og den kan man jo så oplade sin mobiltelefon. Det kræver så bare, at man har noget vand og nogle fyrfadslys. Tænk på, om man kunne lave sådan en dampmaskine til fyrfadslys, der kan trække sådan en lille mini elgenerator, som oplader powerbank. Et 12 volt, jeg ved ikke hvor mange volt den bliver opladt, en powerbank. Jeg tror det er 5 volt den giver ud. Nej, en powerbank. Det står der på. Men Rudolf Diesel her, han fik så patent på hans motor. 10 år, og så satte han en produktion i et tysk firma, som vi kommer til længere ned. Men der er så andre opfundere af motor dengang, de beskyldte Rudolf Diesel for at snyde, og den simpelthen, der var en anden engelsk, men de tabte så deres retssager. Der var en anden, Diesel var angrebet og kritiseret over lang tid, altså med mange år. Kritikere påstod, at Diesel, han har slet ikke opfundet den nye motor, og opfindelsen af den dieselmotor var svindel. En, der hedder Otto Köhler og Emile Kapteine, de var to af de mest prominente kritikere på Diesels tid. Ja, ham der Otto Köhler, han havde offentliggjort et essay i 1887, hvor han beskriver en motor nogenlunde som det der. Men at så tabte han et retssag. Så satte det produktion af Krupp firma i Essen. Det eksisterer jo stadigvæk, det der firma. Og så en maskinfabrik Augsburg. Der kan også være nogle lange artikler, historien bag det der.
så det kom i produktion der helt i slutningen af 1800-tallet. På den der maskinfabrik, Augustburg. Det er sikkert folk, der er motorkender, gamle motor, de kender sikkert udmærket det der. Det er sådan nogle gamle motor på den fabrik, folk samler på også og sådan noget. Det er simpelthen sådan en gammel dieselmotor, men der er sikkert sådan nogle motormuseer i Tyskland. Så bygger de prototyper der. Det er så slutningen af 1890'erne.